Hello everybody. Hej alle sammen. Jeg vil prøve at lave den her indspilling på dansk og på engelsk, sådan henholdsvis forskelligt. How to make Bradley biscuits. Altså det her, det er de originale. This is the original biscuit from Bradley. It's very, very good, but very expensive. Altså de er meget dyre, så der har jeg selv udviklet, eller udviklet hedder det jo ikke, men prøv på at lave dem selv. Mine Bradley briketter, de er her. Dem har jeg vist på tidligere optagelser. Ser sådan her ud. Fint. Og i dag vil jeg så ligesom fortælle jer, hvordan man gør. Jeg har købt nogle kopbord, som grills for big holes in the roof og something. Så nogle her med masser af tænder på. Så har jeg taget en vinkelsliber, som tools and høvlet det af. Og det er altså sådan nogle lidt større nogle. Sådan her ser de ud. Jeg har altså taget to kopbord, som har målet, så de kan passe her i. One and two, a big one, a small one. En ske, a spoon. And a little pipe, et lille rør. Og så et stempel, som min søn har lavet. En stainless steel. Det kan så passe her i. Det handler om, that's all about, to put this in here, there, and you can, and put this over here, eller put det i her. Og en skål. And I have some beeswood, altså savsmuld, og det er bøgetræ, man kan se her. Det er noget fint noget, some fine one, and I have some larger here. See, that's a fine one, that's a quote, a big one, and a small one here. Det er sådan meget forstøvet. I will have a cup, et krus og min skål. Så tager jeg her, one, two, and three. Man kan tage meget mere. And then I will take the big one, det grove noget, tager jeg bare en kop fuld. Ja, jeg kan godt få lidt mere. Så en bedre smule der. Her kommer min ske ind i billedet, my spoon. Så vil jeg lige røre det sammen, blendet. Yes. Then I have mixed it. Nu har jeg blandet det. Nu skal det tilsættes noget bindemiddel. Og det er ganske almindelig kartoffelmel. Potatoes, flour, or what you call it in English. På svensk, der hedder det potatosmjøl. Og til tre krus, altså fint, og så et krus med det grove, der tager jeg cirka almost one spoon of potatoes flour. A little bit more. Ikke så meget. Og igen, mixer det, rører det godt rundt. Sikker på, at det bliver mixet godt. Så tager man kogende vand, boiling water. Og der har jeg sådan en kogende vandhan, der koger. Så kommer kogende vand ind. Sådan her. Og mixer det igen. Og det er lidt... Det er lidt svært, a little bit difficult. Jeg skal mixe det meget, fordi det opstår sådan nogle store klumper. Big balls. Have to do it a lot. Mix it a lot. Squeeze it. Mos det. Og det må altså ikke have lov til at være for alt for bladet, altså for meget vand deri. Not. Jeg kan sgu ikke alle de der engelske ord, men det må I bære over med. Og så kan man sådan se, at det begynder at blive fint. Jeg kan se her i skærmen. Det må ikke have lov til at være for vådt. Not too wet. Fordi så bliver det sådan, og så tørrer de. Så tager en hel uge for at tørre. Og det her, det er sådan en
meget fin rød, og man skal blive ved med at mose det hele tiden. Så bliver det så fint. Det er så massen, altså selve smuldet. Nu skal det så laves til briketter. Så her har jeg en dundkraft fra en bil, købt hjem og fix. You know, one of those for the cars. And min anden søn har lavet sådan et fint stakkelværk her, hvor det hele står i. Og så er der et lille hole her. Et lille hul. Og det lille hul er til stemplet. Og det er så her, at den kommer ind i billedet. Den kan så passe hernede i. Og så er der så sådan en anordning ovenover. Så er der så processen til at lave det her. Og der tager jeg så som sagt først stemplet og putter i her. Så tager jeg noget af mit savsmuld her, som jeg har hældt godt. Så putter jeg i her. Her. Og det skal sådan fyldes godt på, for de må godt være lidt tykkere end de originale Bradley. A little bit thicker. Så tager jeg den her og sætter den ned oveni. Putter den ind i min dundkraft her. Så har jeg en fjernbetjening herover i højre side. Sådan der. Og så kan man så se, at den er der. And then I'll push the button. Then 1500 kilos, altså 1.5 ton. Og den skal lige stå i 20 sekunder eller sådan noget, så release, altså slipper det. Det næste, det er så lige, man tager den her af. Så har man så en bitte klat, og den kan man bare sætte ud. Sætter man den her, så har jeg min pipe, mit lille rør, det sætter jeg ned oveni her. Og så trykker jeg hårdt ned, og så løfter jeg hele den der. Og så står den her. Tager man den der, så har man den fineste Bradley briket. Så tager jeg min kniv, min knife, og tager briketten herover. Og sætter den på. Ej, jeg kan starte i den anden side her. Så tager jeg endnu et stempel her. En ny tur. Og fylder på. Det er sådan filmet lidt længere væk. Og mit inderstempel her. På der. Der. Der er jo sådan lige at bryde lidt op, mens den trækker. Han skal sådan lige stå 5-7 sekunder. Det er sådan noget, jeg har gjort af erfaring. Og man kan egentlig lave mange briketter. Jeg tror, jeg laver omkring... Ja, jeg laver 100 stykker ad gangen. Det tager en time eller sådan noget. Når først man lige har taget på det, the routine, det skulle være det først. Sådan en dundkraft her, den koster 200 kroner. Og den her jerndims, som sønnen laver, og sådan en smule, det er to øl. Savsmuldet køber jeg hos den lokale slagter. Der er 25 kilo, og de koster omkring 100 kroner. Og det er det fineste af savsmuld og de fineste briketter. Vi tager lige en tur til. Jeg må tætte lidt på nært hold. Det er kun mig selv til at filme et kamera. Jeg gider ikke alt det der med at klippe og klister. Så I må sgu tage det som sådan en dogmefilm. Hør igen. Det tager lidt tid, det gør man måske investere i noget dyrere maskiner eller et eller andet. Det ved jeg ikke, man kan også noget, der kan trykke mig mere, så lave tre gange. Men det er i hvert fald en meget stor besparelse. Det var den der.
Som jeg sagde før, de må godt være lidt tykkere. De er originale. Det er alle tiders løsning. Jeg har i hvert fald haft utrolig meget glæde af det. Og det smager rigtig, rigtig dejligt. Og så herop er der godt røb, at det er fra Nordjylland, den north of Danmark. Der har vi en sær specialitet på Læsø, som hedder krabudpølse. Den skal jeg lige se, om jeg kan finde lidt senere. Den er her ikke lige nu. Den er så vakuumpakket, men det er sådan en, den skal jeg vise jer en anden dag. Rigtig lækker, når den så frossen. Men røgvarer, når det er rigtig, rigtig godt, det er sådan en... En man kratter ud, derfor kommer navnet krat ud på, så kratter man det ud, og kommer det på rugbrødsmad. Ja. Og så har jeg så den her sådan fine plade. Den her, som I kan se her. Sådan en fin plade her, som jeg købte i IKEA. Det er rest, de har lige nu her midt i sidste i oktober. Filmen her er helt ny. Og sådan en plade, den, man kan bruge en bagerist eller et eller andet, det gjorde jeg til at starte med, men jeg kan ikke rigtig lave nogle stykker af gangen. Sådan en rist her, den koste 200, tror jeg den koste. Og der kan være 60 briketter på, og så har man to af dem for eksempel, og så kan man ellers ind på brændeovnen. De tager immer væk nogle dage for at tørre. De tager nok en 4 dage for at tørre. Så kan de bruges. Og så er de rigtig, rigtig lækker. Og det var altså her. Det er så den våde farve, hvis man kan se det på de her lidt dårlige billeder, og så er det så de færdige. De er lige klar til Bradley ovnen, som så står lige her. Og det her, det er den digitale. Jeg har haft lidt problemer med den, men den er ikke altid tager briketteren ind. Det kan være, at der er nogen derude, der har de samme problemer, og I måske kan kontakte mig og afhjælpe det problem. Men ellers så vil jeg sige tak for hyggelig samvær, og håber I har kunne bruge den her lille video til noget. Hope you could use the little video to something home there in the big world, big white world. Det er jo, jeg har fået mail fra mange lande, mails from lots of countries, from Alaska, Canada, England, Sweden, especially Sweden, mange mail fra Sweden. Og ja, hyg og knæk og bræk.